Det her, det er så den første sådan rigtig flytteblok. Jeg tænker, der kommer en del stykker, fordi vi er flyttet ind i et rækkehus på 110 kvadratmeter med redskabskur og carport og have og terrasse og sådan hele muligheden. Så der er, sådan, der er meget at gå og fikse, og der er meget sådan at vise jer. Jeg kan godt mærke, at jeg er virkelig træt i dag. Jeg har sovet dejligt. Jeg har faktisk sovet virkelig godt. Det var bare en lang dag i går. Jeg kørte tidligt fra København og herud for at få overrækt vores nøgler. Og så gik jeg ellers bare i gang med at bære ting ind og skulle tilbage til København og mødes med nogle flyttemænd på to forskellige adresser. Mit lagerrum og Massas lejlighed for så at hjælpe dem herhen. Og inden vi så gik i seng i går, der brugte vi lige et par timer på at finde nogle køkkenting. Lige sætte opvaskemaskinen over med det der salthalløj og vaske sengetøj. For jeg tænkte, er det ikke dejligt lige at vaske sit nye sengetøj og laner, inden man sover med det første gang. Og så, så gad den ikke at virke. Og den fandt ud af, at den ikke gad at virke, mens den havde program i gang, så vi kunne ikke åbne den. Nu har jeg så lært, hvordan man nødåbner en vaskemaskine, og det er jo også godt at vide. Jeg er meget glad for Mads og Balder og min lille familie, og jeg tror bare, at vi kommer til at få det fremragende i den her bolig. Og jeg håber selvfølgelig, at I har lyst til at se med i den her og de kommende mange flytteblogs, fordi det er altså et stort hus, vi er ude i. Og jeg tænker, at I måske lige skal have en rundtur. Hvad siger du til det? Så herude har du vores carport og redskabsskur, en masse mudder på gulvet og vores entré. Da-da! Så det her er altså vores soveværelse lige nu, og det var her, I sad. De her, de er bare lige midlertidige. Det var dem, jeg havde på mit badeværelse på Østerbro. Så har vi et skab her. Vi overvejer lidt at købe et mere og sætte ved siden af, og så lave noget gardinværk eller et eller andet. Og så skal alle de her altså skiftes, for jeg synes simpelthen, det er lidt upersonligt. Lige over for soveværelset har vi så vores kommende gæsteværelse, hvor de fleste af vores ting lige nu bare står og venter på at gøre noget ved det. Så har vi bryggersæde og en masse vand og håndklæder på gulvet, fordi den her lige valgte at lave lidt rav i den. Og så har vi en masse pap. Men jeg glæder mig til, at det her også bliver færdigt, fordi så kan man opbevare sådan nogle der kedelige ting. Så har vi lige en vasketøjskurv med en lampe i. Yes. Og et badeværelse, som er virkelig stort. Virkelig stort. Vi har en bambusreol stående herovre, og vi er nødt til at have mange flere ting. Måske en lang løber. Måske en stor plante, I don't know, men lyden er sådan rimelig forfærdelig herude, synes jeg. Herinde i brusen, der har jeg det våde sengetøj, som lige skal tørtumples, når jeg lige har sat tørtumbleren til igen. Og ja, toiletpapir. Den her, den skal ikke være her, tror jeg, men den er der lige nu. Og nu kommer vi så ind i stuen, spisestuen og køkkenet. Ta-da! Men her ved alt rodet, der kommer der til at være et spisebord, som bliver leveret om 2 dage. Her i stuen, der kommer der en kæmpe sofa, som vi har bestilt fra Ilva. Den kommer bare først slut på måneden. Den kommer til at fylde hele det her stykke-agtigt. Jeg ved ikke, hvad der skal blive af den der. Men jeg synes, det kan noget, at man lige sådan indrammer bare en form for stue lidt. Eller sådan, så man også har et sted lige at slappe lidt af i alt det her. Flytte mas! Og så kan det godt være en lille smule svært at forestille sig, men herude, der kommer der altså en have. Så det her er en havedør, der er bare lidt langt ned lige nu. Men der kommer altså græsplæne den vej og buske rundt om, så det bliver dejligt, og jeg tror, Balder også bliver rigtig glad for det. Han ved det bare ikke endnu. Han ved faktisk ikke, at han skal flytte endnu. Han bliver lige passet nemlig. Her er der endnu en dør ud til sådan en stenterrasse, og så kommer der så græsplæne derude, hvor der er jord, men fordi det er et nye byggeri, vi er flyttet ind i, så skal jorden være plus 6 grader, før de kan begynde at grave ud til det eller sådan noget. Så jeg går og holder øje med vejrudsigterne. Det allersidste rum med vinduer og udsigt ud til den kommende have, det bliver altså mit kontor. Så her der skal jeg have mig et skrivebord, så jeg kan sidde og arbejde og kigge ud på en forhåbentlig blå himmel. Så nu ved I nogenlunde, hvordan det ser ud, og hvor mange rum har jeg, og hvad for nogle rum, jeg snakker om, når jeg siger gæsteværelse og kontor og alt sådan noget. Og det er så nu, jeg skal gå i gang med at gøre noget, ikke? Jeg overvejer bare lidt at tage en lur. Ej, ved du hvad? Ej, det kan være, du troede, jeg ville sige, at jeg skulle til at komme i gang. Men jeg vil faktisk sige, at jeg tror faktisk lige, at jeg ligger mig ned i 30 minutter. Og ja, bare lige trækker vejret og lige lukker øjnene lidt. Det kan faktisk godt gøre underværker. Og så går vi i gang bagefter. Jeg føler, at det pludselig er rigtig meget energi nu. Jeg fik lige lagt mig ned i et kvarters tid. Det var virkelig dejligt. Så har jeg snakket dem her. Det er sådan nogle snackkugler, der er lavet på dadel og kokos og den slags. Ikke noget sukker i, men det var bare lige en anbefaling.
Mads har lige skrevet, han er på vej hjem, så jeg tænker, at jeg lige skal lave et eller andet, så det ligner, at jeg har lavet et eller andet. Og så vil jeg altså bare lige sige, at de der bitte små pauser, selvom det bare er 10 minutter, det må du altså endelig ikke undervurdere i sådan en, ja, meget hektisk, nogle gange travl hverdag, som vi jo alle sammen kan have i perioder. Og hvis du føler, at jeg har ikke tid til at gå en tur, jeg har ikke tid til at tage et bad eller lægge mig ned i 10 minutter, så kan det være, at det faktisk er der, du har allermest brug for det. Det er i hvert fald et værktøj, jeg bruger rigtig, rigtig meget. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte, fordi der er så meget. Kan du ikke lige lade far være? Ej, hvor er det godt. Det er meget flot, som jeg husker. Samme. Ej, det er lækkert. Yes! Det er sådan lidt gået op for mig nu, at jeg har filmet en mikrofon på. Er det stor forskel? Det ved jeg ikke. Men i dag, der er det onsdag, og det er sådan lidt en uge efter, så man kan sige, at vi har boet her i en uge nu. Mads er lige kommet hjem, Balder er her også, så hvis I kan høre sådan nogle smaskelyde, så det er ham, der ligger hernede med hans kødben. Der er sket okay meget siden sidst, jeg filmede, eller vi har i hvert fald fået et bord. Det så vi godt, vi samlede. Og så har vi bare prøvet så godt vi kan at gøre det sådan hjemligt og sådan lidt hyggeligt. Alt er stadig midlertidigt, men bare det der med, at der står nogle ting nogle steder, så man får bare en lille smule sådan en hjemlig følelse. Og derfor har jeg købt den her spand i dag. Det er sådan lidt blandt selvslik, bare hvor man ikke selv har valgt det-agtigt, fordi jeg har ikke sådan valgt nogen af de her ting, så det er sådan ret sjovt. Men så tænkte jeg, at jeg vil lave en buket og sætte i den her vase, og så vil jeg tage nogle af de andre og stille lige sådan nogle sjove flasker, jeg har, så lige pludselig bare kommer sådan en blomst over det hele. Og i dag der kommer Sus, som er min rigtig gode veninde, hvis I har fulgt med i noget tid, så ved jeg ikke, hvem det er. Hun er min første gæst, eller sådan min første rigtige gæst. Majses familie har været her, men de bor også noget tættere på. Så det er mega spændende, at jeg sådan for første gang skal sådan vise nogle af mine mennesker, hvor jeg bor-agtigt. Jeg er meget excited. Og derfor tænkte jeg, at jeg vil lave sådan en ryd op, ikke ryd op helt. Agtig, hvis I forstår, hvad jeg mener. Lidt ligesom sådan no makeup, makeup look. Altså, hvor man rydder en lille smule op, men sådan har ikke helt tid til det, men man får det bare til sådan at se pænt ud for øjet. Det er min mening. Og imens jeg gør det, så vil jeg sætte en lydbog på, fordi BookBeat, mine søde venner, de har nemlig givet mig en rabatkode, der hedder Kaja. Nu kommer lige noget reklame. Og hvis du altså ikke har prøvet BookBeat endnu, så kan du altså få 6 uger gratis med koden Kaja. Selv tak. Jeg hørte en podcast en anden dag, som Christian Fuldorf har lavet, der hedder Hvad så? Hvor han snakker med forfatteren af den bog, jeg skal lytte til, som hedder Gobler Elles Baglæns. Og det er både noget faglitteratur, men den er også ind under kategorien selvudvikling og mindfulness, tror jeg nok. Så det er sådan en meget god mig-bog, for jeg kan godt lide begge dele-agtigt. Men den handler om sådan noget med at leve længere og hvordan man gør det. Han studerer noget, hvad var det nu? Molekylær biologi. Ja, det ved vi jo alle sammen godt, hvad er. Det er faktisk virkelig spændende, og det der interview, jeg hørte med ham, var virkelig spændende, så jeg var sådan, okay, nu skal jeg lige høre hans bog. Så det vil jeg gøre, mens jeg ikke rydder op.